Hej sammen. I dag skal I se en DIY på den her lysestage, som er meget simpel at lave og kræver ikke mange materialer. Lysestagen kan laves i mange farver og varianter, og det er bare et spørgsmål om at være kreativ. Så lad os komme i gang. Du skal bruge et tomt glas, gerne et som er helt lige i stedet for sådan skævt, som jeg har valgt. En limpistol og limstifter. Bånd efter eget valg, gerne tyk materiale, der lige ellers vil trænge igennem båndet. Et lille fyrfadslys. En form for perle eller dekoration. Man kan bruge mange forskellige ting, f.eks. en broche. Men den dekoration, jeg har brugt, sad engang på et sterilt lys, jeg har fået. Ved step 1 skal du lime båndet på glasset. Her bruger jeg min opvarmede limpistol, og jeg limer båndet lidt over midten af glasset. Men ikke for langt oppe, fordi det er meningen, at flammen fra lyset skal være lige over båndet, så båndet ikke skygger for flammen. The silence isn't so bad till I look at my hands and feel sad, 'cause the spaces between my fingers are right where yours fit perfectly. I'll find repose in new ways, though I haven't slept in 2 days, 'cause cold nostalgia chills me to the bone. But drenched in vanilla twilight, I'll sit on the front porch all night, waist deep in. I step 2 skal du nu bruge din lille broche eller dekoration og lime den der, hvor enderne på båndet mødes, så man ikke ser krydsningen. Man kan så vælge at stoppe her og sætte lyset ned i, men jeg har valgt at proppe lidt pyntesten i også. Derefter hælder man pyntestenen i op til midten af glasset, altså lidt under båndet. Så sætter du stearinlyset i og fylder op med pyntesten, så det dækker stearinlysets sider. Stenene, der lander på lyset, kan du bare skubbe ned i siderne. Og så er du færdig med din lysestage. Hvis man har hældt pyntesten i, ligesom jeg har gjort, er det ikke det mest sikre lyse brænde. Men til gengæld pynter det rigtig fint. Så jeg håber, I nød videoen. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv bare en kommentar. Og I må endelig komme med nogle flere videoønsker. Og så ses vi i min næste video. Hej!